Som nogle af jer derude måske allerede har bemærket, så er vi i gang med at ændre total retning på kanalen. Siden jeg kan huske det, har jeg været så fascineret af Gordon Ramsay, Anthony Bourdain og andre folk, der har rejst verden rundt og belyst en kultur igennem madlavning. Så det er altså det, som jeg vil bruge det næste stykke lang tid på. Så jeg håber virkelig, I vil følge med. Jeg kommer til at være på fart i hvert fald en uge hver måned, fordi der er selvfølgelig også en butik her, restauranten, som skal holdes, som jeg kommer til at være med på remote, og selvfølgelig køre en masse service, når jeg er hjemme i Danmark. Det kommer til at være en stor ændring for kanalen, fordi at vi nu skal lave alle de her rejseprogrammer, hvor vi skal rundt og se hele verden. Og udover det, så fortsætter vi selvfølgelig, som vi altid har gjort, med at lave nogle fede videoer fra Danmark af, både her fra restauranten og ude i det dejlige danske land. Første rejse, den er allerede booket, og her på tirsdag, der tager vi altså til Mexico City i 10 dage, efterfulgt af en tur til Canada, og der er allerede booket ferie ind i december måned og januar måned, og vi laver research på en masse fede steder. Men målet er simpelthen at belyse en kultur igennem madlavning, møde nogle mennesker, som folk normalt ikke ser. Vi skal ikke til Eiffeltårnet og til Times Square i New York og alle de steder. Vi vil virkelig dybt under huden på de lokale og finde ud af, hvad det er, der driver dem, og hvad for noget mad de spiser. Indtil videre så er det her projekt af egen lomme, så det vil selvfølgelig hjælpe rigtig, rigtig meget, jo flere der ser med. Så du må endelig subscribe på kanalen, hvis du gerne vil med på det her eventyr. Og tryk på klokken dernede, så får du et ping, hver gang vi lægger en ny video op. Og udover det, hvis du gerne vil være med total one-to-one, så kan du altså være med inde på min Instagram. Der er link til den lige nede i beskrivelsen her. Men der kan du altså følge med. Jeg kommer til at lave tonsvis af stories, hver gang vi er ude og rejse rundt, inden materialet bliver klippet sammen og bliver smidt ud her på YouTube. Sidder du som dansker ude i den store verden og ser den her video og tænker, hold kæft mand, han skal da ned og besøge mig. Jeg har et eller andet med mad at gøre, eller jeg kender nogen i det område, jeg bor i, der er noget med mad at gøre. Eller er du dansker og kender nogen, der bor i udlandet, eller har været på ferie et sted i udlandet, hvor du bare tænker, at det der, det vil bare være det fedeste at få vist. Så endelig send mig en besked på Instagram, så skal jeg nok få tjekket det ud og svare dig. Men vi har som sagt aldrig prøvet det før, og jeg har planlagt nogle sindssyge ting, jeg skal udsættes for i Mexico City, som bliver til en 5-6 super, super fede afsnit, der kommer ud af på kanalen. Så hver gang du ser nogle af de nye videoer, så endelig giv alt den feedback og kritik, du overhovedet kan give os. Vi vil kun blive bedre og lave de fedeste programmer i hele verden til alle jer derude.